Okay, nu skal I høre, det er sådan, at jeg er tryllekunstner. Ja, yeah, vi elsker trylleri, ikke? På den her lille opvarmer her, vi nu starter ud med. Prøv lige at holde hænderne frem sådan her. Det er sådan en, der opvarmer på alle sammen med, og så holder I hænderne sådan 10 cm fra hinanden. Og 10 cm fra hinanden. Men ikke for at se, så klapper vi lige en gang ned. Ja, så tager vi tommelfingrene ned. Så krydser vi. Så sætter vi sammen. Hov, lærte ikke det. Hvorfor skal jeg dreje stol ind, for at hive med på, hvad der sker? Ja, så vil jeg fortælle ham bagefter, det gik ud i bryg. Og skide godt. Okay, ja, smukt, det skal. Tommelfingrene ned. Ja, så kører I sådan lidt op og ned. Ja, jeg tror aldrig, vi kommer til det her. Det er fantastisk. Ja. Man skal bare køre helt ud på knæet, så man kan til masse. Tommelfinger ned. Har I alle sammen tommelfinger ned af? Så kan I mærke, det løsner noget i skulderbladene. Kan I mærke det? Nej. Og nu så tager det lige 20 minutter tid, nu begynder vi. Vi har god tid her. Nej, prøv at se her. Kan I mærke, det løsner nok til, at man kan gøre sådan her tommelfingerne ned af? Så kan man gøre sådan her. 1, 2, 3. Så får man tommelfingerne op af. Tommelfingerne op af. Nå, den kan lige kæmpe lidt ud af, mens jeg lige gør. Der sidder jo ikke så mange kvinder, og normalt så er det jo kvinder og sådan noget, og deres intuition og sådan noget, man kan arbejde på. Hvor mange kvinder er der egentlig her i dag? Der er ikke så mange. Der sidder en dernede, ej, og kigger væk og tænker, jeg ser mig ikke. Hej, du sidder og smiler dernede. Hvad hedder du? Karoline. Karoline, vi skal prøve at se, om vi kan lave lidt tankelisten. Sidder der nogle mænd her, hvor du tænker, ham og jeg skulle altid have lyst til at læse hans tanker? Så er derovre i ham med en jakke på stolen der. Hej. Ja, nej. Undskyld, vi er væk i dag. Vi er gang i situationen her. Nej, lad os prøve at se, at vi lige kan få det. Kan I lige rejse op, jer to? Jeg skal lige høre. Kender I hinanden godt, I to? Okay, så vil jeg sige, så kommer I til det, vil jeg sige efter det her. Okay. Hvis du bare lige tømmer tankerne i gang. Har du gjort det? Jo, hurtigt, men det er ikke der. Ja, det kommer til at lave lidt bismad i dag. Jeg ved, I har nogen form for uge her. Så prøv lige at se her. Vi skal lave lidt tankelæsning mellem jer to. Og vi starter lige over med dig. Jeg har taget nogle bøger med her. Og den ene hedder Indhentet af fortid. Siger det dig noget? Altså selv titlen på bogen. Nej. Er det ikke, jeg har læst? Kan du lige prøve at læse det? Du kan lige prøve at læse det igennem en gang. Så går jeg lige op til dig. Ja, det var fint. Det var godt. Nu prøver vi herovre dig. Jeg har en her, der hedder Olas Nikobaner. Gå hen for dig, mens jeg kigger væk, så siger du bare lige stop et eller andet sted. Ja, prøv lige at kigge godt på det første ord på den første linje, kan se. Ja, vi kan lige skrive til et par stykker her på bord, kan du det? Ja, er det et langt ord eller et kort ord? Okay. Nu skal du høre. Jeg vil gerne have dig til at lukke op et eller andet sted. Boom. Og så vælg en, nu havde vi et kort ord herovre. Luk lige op et eller andet sted, og så vælg et langt ord, sådan 7-8 bogstaver eller mere. Nu havde vi et kort ord. Har du gjort det? Har du valgt det? Ja. Er du der? Ja. Okay, det er godt. Sæt lige pegefingeren på det og vis det lige til den, der sidder ved bordet, så vi lige får et par viden. Og vælg et godt langt ord. Ja. Og så lukker du bare lige bogen en gang. Og så kommer du bare lige lidt til dig her om tilbage. Ja, gå bare det. Og så ikke så tæt. Bare det næste. Okay, jeg er spændt på, om det virker med dig. Jeg vil sige, hvis det virker med dig, så er jeg også imponeret. Lad os prøve. Vi prøver. Send lige ordet, I ser, foran jer op til mig. Sender du? Ja. Det kan I modtage ikke skide med. Prøv at høre, hvad du sender. Indtil. Ja, jeg modtager noget for dig. Jeg modtager noget for dig. Ja, og jeg modtager noget for dig. Men det er ikke et ord, det er nogle billeder, det skulle du holde op med. Hold da kæft. Åh, de har brændt sig fast nu. Øj. Hold da op. Sikke en lysur. Hvem er Maria? Nej. Nu skal vi lige have det til. Tænk godt på det første bogstav i ordet, og så sender det godt til mig. Ja, jeg fornemmer et S. Dit ord, det starter med S. Hvad starter det med? Uden at afsløre ordet, hvad starter det med? R. Ja, er her okay, tæt på. Jeg så bare et S. Det er fordi, der kommer et S nede for dig, er det ikke rigtigt? Jo. Det er lige over, det starter med et S. Ja. Tænk om på den næste bogstav, dit ord. Ja, hvis det er fint, og jeg går med O, skal have et O. Er det ikke rigtigt, det kommer et O efter S? Ja. Okay, jeg er den eneste begejstret for det her, men vi prøver. Ja. Ja, hvis det er fint, og jeg går med O, skal lige tilbage igen. Der kommer et L. Du tænker på ordet som. Se, nu hvor fint fald det her langt sig. Så prøver vi op med dig. Ja, hvor vi prøver det op med dig.
Men nej, hvis det virker det her, man kan godt sige, at de kropsbord, der er ikke givet noget, så lige... Ved du, om du slår op et sted og valgte et ord? Var det nogle korte ord? Var det nogle lange? Så var der et ord, som du tænkte, den slår jeg ud af alle de her 100 forskellige ord, der var på siden. Og hvis det er det ord, jeg fornemmer, jeg ser foran mig, er det ord, jeg nævner lige om lidt, så må du gerne sætte det ned. Hvis det ikke er, så prøver vi at nævne det. Receptionist. Men vi laver lige et lille eksperiment mere, inden vi skal til det rigtige sjove her. Jeg skal lige have alle sammen til at tænke på et... alle sammen, nu havde vi jer to til hjælp, men jeg vil gerne lige have alle sammen... Prøv lige alle sammen at tænke på et femcifret tal. Okay? Nu bliver det stille, hva'? Tænk alle sammen lige på et femcifret tal. Vi starter lige her med dig. Kan du lige skrive lige tal ned, bare lige her på hjørnet her? Skriv det bare lige ned her. Jeg kommer så lidt rundt og forvalter nogle tal. Bare, og det gør ikke noget, hvis jeg ser, hvad der er på tal. Jeg har set trækket før, så det er fint. Ja. Okay, ja. Ja. Og mens jeg forvalter de her tal, vi kan også lige gå lidt herover. Kunne ikke få dig til at bare lige skrive tal ned? Sådan 5-cifrede tal. Ja. Ja, lidt tiders. Vi tager lige en mere herovre. Skal du ikke lige skrive en også? Jo. Og så vil du være så efter, så lukker du bare lige bogen i, og så sætter du bare hælden på. Yes. Det er smukt. Er der ikke en halvleder lige hurtigt til at... Er der ikke en, der er skarp til at regne? Mere. Nej. Du må gerne møde en opregner. Kan I ikke lige være vand for en lille opregner, så vi regner de her tal sammen? Det er plus og sammen. Ja. Men lige får de her tal regnet sammen, halvleder, så prøv lige så en gang. Vi får lige de her tal regnet sammen med I to eksperter her. Mens I gør det, så skal jeg lige have en til hjælp fra herovre. Der sidder lige en kvinde herovre. Kunne jeg ikke få dig til at bare lige holde pegefingeren op med hver sådan her? Nej. Ja, prøv lige at holde pegefingeren op med hver. Hold lige hånden lidt endnu. Prøv lige se herovre. Jeg har nemlig taget noget meget mystisk med her, der ligger nede i den her pose. Prøv lige at mærke en gang, der er noget rundt nede. Prøv at mærke en gang, der er noget rundt. Og der er blevet kramset der, hvis du... Så kigger til højre pose to gange, ja. Den her pose, den kommer vi tilbage til lidt senere, mine damer her. Men først så skal jeg lige have en frivillig til at hjælpe mig her. Har vi en frivillig? Har vi en frivillig? Det sidder rigtig pegefingeren om derovre. Sidder hun derovre. Tag mig. Yes. Jeg kommer lige over til dig, ja. Plads en gang, for jeg har en lille opgave til dig. Ja, så er man for en frivillig. Bare fingrene der. Det skal I prøve at lære det næste gang. Prøv lige at holde fingrene der, ja. Går du ikke lige ud og lukker ned. Okay. Når jeg spørger på et eller andet tidspunkt, hvem har posen, så vil jeg gerne have det til at lige markere en gang. Er du med på det? Okay. Men jeg kan se her i eftermiddag, kan vi godt lige køre lidt videre med dig, så når jeg spørger, hvem der har posen, så rejser du det op, så svinger du posen. Er du med på det? Men jeg kan godt se her i eftermiddag, der kan vi godt lige køre den en tand videre, så når jeg spørger, hvem der har posen, så springer du op i stolen, så svinger du posen, så råber du bare lige, jeg har posen. Og så skal du høre, hvordan publikum her, de går fuldstændig imok. Okay? Er I klar? Ja. Yes! Hvem har posen? Nej! Tak for i dag. Wow. Hold godt fast på brugsen, vi kommer tilbage til den lidt senere. Det klarer du godt. Jeg kommer lige hernede til jer, gutter. Har I plusset sat det sammen? Yes. Må jeg? Hvis, lad os prøve at se en gang. Du har plusset det tal med det der, med det der. Okay. Og... Okay, lad os prøve at se en gang her. Det tror jeg, er ikke en, der lige har en lommeregner med hvad hedder det, tabu med lommeregner, men jeg tror, vi skal lige have regnet for at være helt sikker. Vi bare lige for at være det, men det kan være, at der er måske lidt... Ja, prøv bare lige at finde en ham i. Ja, det bliver uden slås, hvis jeg også. Så skal du bare lige... Og mens du lige regner det igen, fordi jeg tror, vi skal lige være sikre på, at det stemmer. Og mens du lige gør det, så kan vi lige høre, hvem har posen? Nej! Yeah! Thank you.
Nej, hvad har I, I har skrevet? I har skrevet 80.000, det er korrekt. 80.230. Nu har vi regnet efter, og hvad siger vi, at faldet er? Det er meget tæt på, det I kom frem til. 90.213, så det er meget tæt på, det er. Det er sådan, vi rent til nu i hånden. Ja, det er det. 10.000 fejler til. Hvad fanden dog? Men vi skriver det lige ned her en gang på jul her. 90.213. Det kommer vi tilbage til lidt senere, okay? Men husk godt på det. Okay, jeg skal lige høre. Hvem har en 1000%, jeg kan låne? Er der ikke en, der lige har 1000%, jeg kan låne? Nej, kom bare. Hvad fanden er det? Og det er ventet. Manden med. Hvad? Du er den eneste, der giver penge. Hvad laver du her i virksomheden egentlig? Du tryller op sådan lidt. Okay, ja. Og prøv lige, er lige opvæk. Prøv lige, kom lige tilbage en gang. Kunne jeg ikke få dig til bare lige at skrive dit initialer heroppe i hjørnet? Vi er sikre på, at du får det tilbage. Jo. Nej. Vi skal være sikre på, at du er sådan den samme penge. Ja, det er godt nok. Det er, skriv bare dit initialer op i hjørnet. Jo. Bare lige det småt herovre. Han skal nok gælde, det gør den 100%. Ja, så får du det nummer bag. Så, og hvad er dit navn? Prøv lige at høre, Ture, han skriver nu sine initialer på den her 500%, så vi ved, der findes kun én. Nå, hvor meget er det, Ture? Ja, det er det, mand. Og så skal det være godt efter, Ture, så er det andet hjørne, der skriver du lige din pindkode, bare lige ned i hjørnet der. Så kan jeg godt trække, måske allerede. Nå, Ture, sæt du dig bare ned igen. Prøv lige se, der står TG på den her pindtid. Så nu kan vi genkende den, hvis vi ser den igen. Nå, vi ser den igen, Ture. TG står der her. Se nu godt efter. Se nu rigtig godt efter. Og det gør du også, Ture, kan jeg se. Du holder rigtig godt øje. Ja, du må gerne blinke lidt med øjnene, så bare lige snart lidt af. Nej, okay. Nu er vi sikre på, at det ikke bliver her til, at vi er helt færdige. Og det er dig, Ture. Ja. TG står der her. Så jeg kan lidt en sjov ting med dine penge. Prøv at se her. Ej, det gør jeg ikke. Åh, det var for sjovt. Bare lige. Vi skal bare lige tænke, om du har noget humor. Okay. Hvad, du, jeg føler mig faktisk god i dag. Hvad kunne du tænke dig at skulle lave med dine penge? Okay, der er nogen, der har nogle forventninger her, kan jeg forstå. Okay, vil jeg eksponere, så jeg kunne lave den her til en tusse. Altså, hvis jeg kunne det ikke, så sad jeg hjemme og trydde løs, ikke? Men, jeg skal prøve at tage imod udfordringen her. Tusind. Kunne du se her, Tue? Se nu rigtig godt efter her. Alle kan gøre det her. Det sværeste ved det her, det er at låne pengene. Jeg prøver en gang på midt, prøver en gang mere, og så prøv at se, så vifter man bare lige sådan i luften. Kan I se, det skifter til en tusse? Kan I se det? Nej. Prøv lige at lukke det ene øje. Hvad med du? Nej, prøv lige at lukke begge. Er du med på det? Ja, det er godt. Nej, prøv at se her. Nogle gange, så skal jeg lige have en folk mere her. Prøv at se her. Prøv at se. Man skal lige få den en gang mere, og så skal man lige huske at... Ja, præcis. Nej, prøv lige vent. Nej. Det er sgu noget nyt, det her. Nu skal vi få den for det ud. Det er det med farven på sædet, det kan jeg simpelthen ikke huske. Ture, min mand. Sådan er det, hvad kommer den går lidt, Ture? Sådan er det. Hvis nu du får den her, du får sgu den her. Den her, den får du. Fordi nu er det der, du vil vaske hvide det mindste. Værsgo. Skal vi ikke aftale en tur? Jeg laver et trick mere, og så kommer jeg tilbage til din 200%. Skal jeg aftale det? Skal der ikke rolle? Det er lige meget. Du er masser af penge. Så jeg laver et trick mere, som jeg vil sige. Jeg tror, du vil tænke, det var alt det pengene værd. Okay? Okay? Jeg laver lige et trick mere, du vil sige, hvor kæft, Christian, det var alt det pengene værd. Start bilen. Vi laver et trick mere, så kommer vi tilbage til din penge. Så kender I den her? Er der nogen, der kan løse sådan en her? Ture, kan du bare lige komme lidt tættere på scenen, så finder vi lige på noget sjovt her.
Tune, det kan du lige, hvis det er følelse fra dig, det kan være, det er det sværeste. Tune, prøv lige at arbejde lidt på den her tandlæg. Du kan bare lige prøve at vride lidt på den. Der er mange forskellige løsninger. Man siger, at der er millioner forskellige kombinationer. Man har aldrig selv undersøgt det nærmere, men... og du kan løse det måske. Nå. Du kan se her, tog jeg en her, hvor jeg har lige så lang vej. Men i stedet for at løse det, så gør du det, du tager mange bag ryggen. Og så i stedet for at løse det, så gør vi det, at vi blander. Så nu blander du bare. Giv mig en løb mere. Og hvad laver du? Det knager det. Og lige giv lige en gang mere. Det er til det der. Altså stå med hænderne bag på ryggen. Åh, det er godt. Han er bedre på knæ. Kom derovre. Okay. Hov, prøv lige stop. Du, må lige prøve at se en gang her. Jeg tæller lige en gang her. Det er da klart rigtig godt, det her. Altså, har du nu løst en af siderne, så havde det været 500 kroner værd, vil jeg sige. Det havde været godt. Det havde været rimelig blæret, det her. Jeg tænker lige hele vejen rundt. Ej, skal vi ikke lige give Ture et stort bifald, fordi han er blandet så godt? Giv lige et stort kæmpe til dig. Se, nu klapper I jer Ture, fordi han har faktisk gjort det lidt utroligt. I ved ikke, hvorfor I klapper, men prøv at se her. Prøv at se en tanning her. Der er forskellige kombinationer. For eksempel, der er to blå, eller to orange. For eksempel, jeg har lavet to grønne her, og to blå her. To gule her. Så jeg har to gule her, to grønne her, to hvide. Nogle gange, så kan man være sindssygt heldig at finde en kombination, der matcher. Prøv lige at se, to hvide, to grønne, to gule i midten. Men der skal mere til at imponere af det. Derfor tager vi også lige side 2, der matcher fuldstændig. Ikke? Side 3, side 4, hele vejen rundt. Ikke nok, men det er selvfølgelig også her i bunden, der matcher de fuldstændig tern for tern. Og hvis det går fuldstændig nok, så tager vi lige toppen. Ja, yeah, så er vi i gang. Ja, det synes jeg faktisk, og det er meget godt, du det er ikke helt 500 kroner værd. Vi kører det lige, vi giver det lige et nyt med her. Tone, når du siger til, så gør vi det. Er du godt? Ja. Ja, når du siger bare nu, så gør vi det. Nu? Ja. Det skulle være grund. Det er jo en grundig vandtue. Ja, du siger bare, at du skal gøre det. Nu. Jeg skal bare lige høre en gang, prøv lige se her. Hvem har posten? Nej, nej! Yeah! Prøv lige se, vi har en sort pose herovre, du har holdt godt fast på den. Prøv lige se her. Du har holdt fast på posen lige siden vi startede. Det er løgn der. Prøv lige se her. Du, jeg har en lille gave til dig her. Og jeg kan se, at du holder rigtig godt fast. Hvad har du lavet med det? Jeg har noget ramset, ja. Prøv lige se her. Ture, ved du hvad, jeg har en lille gave til dig. Okay? Tag den her med ind til din bankrådgiver. Fortæl ham, at du var til firmaafslutning her, og du mødte ham med usympatiske tryllekunstnere, okay? Prøv lige se her. Hvis jeg fortalte dig dine penge til den ene til et tro, så du holdt fast på lige siden vi startede, så du tænkte, jeg er fuld i løgn. Men du kunne mærke, at det eneste, der var nede på posen, det var et tro. Bare lige have en tequila. Sæt. Må lige se her.
Jeg kan se det på dig. Ja, men det kommer lige om lidt til dig. Det kan jeg lige godt sige. Prøv lige at se, der er noget, der stikker ud her. Der kom, altså, det kom muligt med jeres 500%, fordi du har faldt på posen lige siden vi startede. Så vi mødes lige på midten her. Og så prøv lige at, at snuppe det ud en gang. Inden du lige folder noget, hvis nu der står, var det T... Hvis nu der står TG på, hvis det virkelig er det, Tue, så jeg skal nok, Tue, jeg skal nok finde noget at tørre den af med, og den er lidt så god, som jeg fik. Men hvis der står TG på, så må du gerne lige give os sådan en eller anden halleluja, eller sådan en eller anden, så det ved I det der. Er det god nok? Så er det god nok! Mine damer og herrer, så vil jeg gerne lige have dig til at tænke på et, kan ikke få dig til at tænke på et tal mellem 50 og 100? Okay? Der sker en gang imellem, at der er nogen, der laver det op undervejs. Kunne du finde på det? Ej, vel. Skriv det lige ned, så vi får at kunne vidne på det. Så du skriver det bare lige ned, og så prøv at se sig bagefter. Bare lige så de kan se det også, så ser du bare ind under her. Okay? Og mens du gør det, så er der ikke en, der lige har en ur med en sekundviser. Har du ikke det? Kan du ikke lige om lidt tage tid på det her, det nu skal lave? Lige om lidt. Og det skal lige siges, hvis det her det virker, så er det et helt så godt trick. Så vil jeg også sige, så er det virkelig godt. Hvis det virker, så kan det være en demonstration. Hvis det ikke gør, så er det med et eksperiment. Okay? Og lige hør, vi har en gut herovre, som tænker på et tal mellem 50 og 100. Du har skrevet det ned her, jeg kan ikke kigge det igennem. Er det et tal, der betyder noget for dig, eller var det bare ikke, du kom i tanke om det, som du har skrevet her? 69. Ja, okay. Okay, det er et bevis på det her tal, som du nu tænker på. Vi kommer tilbage til det lige om et øjeblik. Vi ligger lige væk her. Var du klar der på sekundviser? Fordi det sjove er, når man beder folk om at tænke på et tal med 50 og 100, så er det ofte, når tallene går igen. Når du siger nu, så jeg vil prøve at se, om jeg kan regne ud på 30 sekunder. Nu! Mine damer og herrer, lad os prøve at se, om vi kan regne ud her på 30 sekunder. Vi har en gut herovre, der tænker på et tal mellem 50 og 100. Og lad os prøve at se, om vi kan regne ud, hvad det er for en. 20 sekunder. 20 sekunder. Det går stærkt med dig, men vi prøver. Det går stærkt med dig, vil jeg sige. Hold kæft. Okay, prøv lige at høre her. Det vil sige, det går altid så stærkt med dig, eller hvad? Prøv lige at høre, vi har en gut herovre, der tænker på at tælle med 50 og 100. Kan du se dit tal? Ja. Seriøst? Du kan ikke se det? Kan du ikke give mig en lille hint, som for eksempel, hvad var tallet? Jeg prøver bare at råbe det ud. Hvad sagde du? 59! Okay, jeg har bare skrevet dit tal på en lidt anden måde her. Prøv lige at høre godt. Prøv at se her. Jeg ved, I er skarpe med tal til nogle tømmer som jer. Prøv at se 59. Prøv at se 8 plus 11, så er vi på 19 plus 39, så kommer vi til 58 plus den ene derhen, så kommer vi til 59, så er det tal, du tænker på. 38 plus 2, så er vi på 40 plus 7, så kommer vi til 47 plus 12, så kommer vi til 59, så er det tal, du tænker på. 3 plus 6, så er vi på 9 plus 41, så kommer vi til 59, så er det tal, du tænker på. 10 plus 40 plus 4, så er vi på 19 plus 10, plus de 40 derhen, så kommer vi til 59, så er det tal, du bare tænker på. På den anden vej her. Prøv at se 1 plus 12, så er vi på 13 plus 6, så er vi på 19 plus 40, så kommer vi til 59, så vil det tage nu til 39 plus 7 plus 9 plus 4, 59, 11 plus 2 plus 1, 45 plus 5, 59, 8 plus 8, 5 plus 3 plus 10, så kommer vi til 69. Vi kan også tage den lige på den her. 1 plus 7 plus 1, 45 plus 10, så kommer vi til 49. 8 plus 2 plus 9 plus 40, så kommer vi til 59. Vi kan også tage med i midten. 2 plus 7 plus 9 plus 49. 59, så vil det tage nu til, hvor vi kan også til de fire op i hjørnet. 8 plus 11 plus 2 plus 38, 39 plus 1 plus 12 plus 7. 9 plus 6 plus 5 plus 4 plus 5. 4 plus 9, 40, 3 plus 9, 5 plus 10, så kommer vi til 59, så var det tal, du bare tænker på. Sidst har vi hjørnet 1 plus de 8 plus de 10 plus de 40, så kommer vi til 59, så var det tal, du bare tænker på. Ja.
damer og herrer, vi skal, nu skal vi have rigtig godt indtryk. Nu skal vi lave noget sjovt. Vi skal virkelig, det er gået en tid, men nu skal vi virkelig lave noget sjovt. Jeg skal have nogen til at hjælpe mig her. Og må godt prøve at skide ned, så måske pis, eller hvad? Hvad sker der? Ja, nu skal vi høre, fordi nu skal vi lave noget rigtig sjovt, hvor vi skal have nogen til at hjælpe os. Dig med gården er nede. Ja, må I starte? Kan du ikke lige besidde her i 2 minutter? Fordi inden vi lige kommer tilbage til de gutter her. Prøv lige og kom med en dato. Du tænker, hvis vi skulle rejse, hvilken dato skulle det være? Ikke hvad? 21. 21. december. Hvilket tidspunkt? Klokken 2. Mæftemiddag. 21. december klokken 2. Okay, inden du lige kommer herop, for jeg har skrevet noget herinde. Har du nogen idéer om, hvad jeg har skrevet her? Nej, okay, det er godt. Prøv lige, vi skal have dig til at hjælpe os her. Okay, du kan klare med det så godt lige før. Prøv lige at tænke på et firebenet dyr. Hvilke dyr tænker du på, vi ikke arrangerer noget, vi ikke sat noget op? Hvad sagde du? En kat? Jeg har tegningen af en kat, mine damer og herrer. Det er perfekt. Fordi prøv at se, jeg har skrevet nogle forskellige steder, hvor vi kunne tage hen her. Jeg har skrevet Nepal, jeg har skrevet Barcelona, jeg har skrevet Jamaica, der er London, der er en masse forskellige steder, Amsterdam, der er, det er både lande, og der er nogle byer. Men for at gøre det her lidt tilfældigt, så vil jeg gerne have dem lige ligesom med bogen holdt fast sådan her. Og så lukker du op et eller andet sted, og så viser du simpelthen bare, hvis du lukker op her i Peru, så viser du bare lige rundt, så de alle sammen ser det. Og så lukker du lige igen. Med på den, så du lukker op, viser den rundt, så lukker du lige igen. Så hvis du lige gør det, så vender jeg rundt. Så viser du bare lige rundt, så de ser den alle sammen. Hej den. Yes. Ja, så lukker du bare lige bogen ind. Okay. Tænk godt på det, vi kommer tilbage til det lige om lidt. Kommer tilbage til det lige om lidt, så tager du bare en plads igen her. Men nu skal I høre. Vi skal have 2 gutter over og hjælpe os. Husk godt på den her destination, vi nu skal hen til. Vi skal lige have 2 gutter til at hjælpe os her. Og Ulrik, er du klar på, hvad den ene er? Så var der en anden en også, som jeg så herovre, det var Søren Peter i går, da han var henne. Ja, du kan sidde herovre. Ja, du er glad til her. Hvad med ham Søren der? Var han klar, eller kom han tilbage? Ja. Ja, det går nok. Det går nok. Mine damer og herrer, Søren og Ulrik. Skal vi ikke lige give dem et bifald? Vi skal lave lidt sjov med jer to og Søren. Jeg ved ikke, om du er lige klar på lidt sjov her, men prøv lige at holde begge hænder fra en gang. Ja, og så lige 10 cm fra hinanden. Ja. Ej, det er altså den der, ja. Og så skal du se her. Så hvis nu at du lige... Jeg tager, rykker bare lige din hånd lidt længere opad, og så, hvad kan man sige, så får du egentlig bare lige pege fingeren ind lige lidt. Så bliver yes. Så skal du prøve at se her. Du er perfekt til det her. Sådan der, yes. Okay, tag nu bare lige... vi skal lige have... Jeg styrer på rullen, som man siger. Hvis du bare lige rykker en lille smule mere op, sådan der. Yes. Og så har du fast, tag lige af, hvad du vil bruge til den gang. Ja, bare lige den gang, ja. Bare sådan lige, ja, den gang. Sådan der, yes, yes, okay. Okay, og hvad med den der ud af, kan du undersøge den? Der var ikke noget undersøgt, det er fint nok. Okay, nu skal vi høre. Vi skal lave sådan et lille spil med jer to. Og dit job, Ulrik, det bliver at holde godt øje med den her kugle. For lige om lidt, så knipser jeg, så sker der det, at kuglen den forsvinder lige foran næsen af dig. Selvom du holder godt øje, og selvom Ulrik holder godt øje, så dit job, Ulrik, det bliver lige at holde godt øje her. Jeg gør bare sådan her, prøv at se her. Er I klar? 1, 2, 3, så knipser jeg bare lige en gang, så. Okay. Det var sådan en, det sker ikke igen, jeg ved ikke lige hvad. Kom, så godt give sådan en statisk elektricitet. Mine ærger her, så går efter det er sådan en kugle her, jeg håber I kan se den alle sammen. Og lige om lidt, så sker
fortæller faktisk det, at den her kugle er forsvind lige foran dine øjne, så selv du holder godt øje. Okay, selv du holder rigtig godt øje. Er du klar, hvis jeg gør sådan her, hvor du sætter på den her højre venstre? Ah, ja. Ja. Prøv lige at se her, jeg kan bare lige sådan her, prøv at se, jeg skal bare, hvis jeg skal have den til at forsvinde, så skal jeg bare lige knipse en gang, så gør jeg bare sådan her, 1, 2, 3, så får jeg bare lige til at Se nu godt efter kuglen herhen, og sørg nu for den her kugle forsvinde foran dine øjne, hvis jeg gør sådan her, hvor du sætter på den ligger højre eller venstre. Ja. Yeah! Du holder godt, hvad skal vi lige holde op, hvad skal vi prøve at være til? Så bare lige gør sådan her, hvilken hånd må du gøre på? Ja, men prøv at se her. Nu er det, hvis jeg gør det. Fordi det var sådan et trick, min bedstefar havde med min onkel og sådan noget. Han samlede mig hjemme i stuen, så vi sad, vi var en stor familie, ligesom så mange, som jeg sidder her. Så skulle jeg gætte, hvilken hånd det var, og nu kan jeg sikkert holde på rigtig godt højt. Og det går med papiret hernede også. Det kan være, vi lige skal tage rullen med, hvis du lige holder det. Nej, det var det der, det gælder ikke. Ja, det var det. Vi kan det igen. Okay, det var lige igen her, se her. Vi har nok papir, vi har hele eftermiddag. Ja, alt okay. Og det, altså, da min bedstefar lavede det her, så bare ikke stod ingenting vel, fordi han viste mig rundt i stuen, og du holder godt øje. Så gør han bare sådan her. Så skulle jeg gætte, hvad han her, ja. Ja, så skal du se. Nej, ved hvad? Man kan faktisk gøre, man kan gøre det igen. Lav, for at se, hvis jeg gør det helt langsomt, så det tror jeg, du kan opdage. Hvis jeg gør sådan her. 1, 2, 3. Sådan væk. Og prøv at se her. Ole, han sidder på det her. Jeg var sådan helt væk. Men skal han til at forsvinde, skal jeg knipse, så gør jeg bare sådan 1, 2, 3. Knipse med mig. Thank you.
skal lige holde fast med, hvem har ferie. Så kan man bare Det er godt, det er det, vi har skrevet hernede. 5.000 kr.